Så nu er vores nye fladvogn sgu færdig, så vi kan gøre den knægtet op. Og det er vores store MTL, ja, vi har foran. Jeg er lige blevet færdig med den. Ramperne har vi lavet selv. Der har vi sådan helt om. Herude ved siden, der har jeg lagt lister. Så har jeg lagt sådan en bjælke herop, for jeg kan køre ud over rundt. Men nu må vi jo prøve at se, om det virker. Så er den kommet på lag. Det gik fint. Ja. Men jeg har været nødt til at lægge nogle vægtklods på, indtil det efter traktoren tager. Det er lavligt, men det er der ikke noget at gøre ved. Nu vil jeg lige prøve at køre lidt, men det tror jeg ikke, I skal have lov til at se. Det er jo så bare lige en lille video af min nye fladvogn. Hej.